når jeg maler sådan et billede som det her, så er der jo helt vildt mange farver på. Og det er sådan et billede, jeg kan blive ved og ved og ved og ved og ved at male på. Fordi der er så mange ting. Men nu har jeg besluttet, nu er det færdigt. Jeg har lige siddet og lagt de sidste så små gnit her på vandet, så det bliver helt levende. Det kan lige nå at blive færdigt til her i weekenden, hvor jeg skal have en tur til Skagen. Jeg skal op og holde fødselsdag for piger, som har det galleri, som jeg er i oppe i Skagen. Det er Galleri Bo på Havnevej. Og det glæder jeg mig til. Det bliver en rigtig hyggelig aften i byen, og vi skal på Kokkenes nede på torvet. Det glæder jeg mig til. Og så skal jeg faktisk op og se på et legemål, som jeg skal låne i sommeren næste år. Og det glæder jeg mig virkelig også til. Det bliver midt Skagen, og det bliver mega fedt. Så jeg skal lige være færdig her, og så skal jeg se på pakket, og så skal jeg afsted. Hej!